Effect Launcher opretter automatisk et projektbibliotek i tilknytning til hvert enkelt projekt. Her kan du løbende finde de opdaterede versioner af samtlige dokumenter, der er knyttet til de enkelte aktiviteter i projektet. Og du vil her fra projektbiblioteket gå ind i den enkelte aktivitet, ligesom du vil kunne downloade den seneste version af de aktuelle dokumenter.